Hej. I dag vil vi kigge på, hvordan man kan lave en bold og en møtrik i Tinkercad. Og jeg har 3D-printet den her, som jeg har lavet, og I kan se, at den glider rigtig fint, men den kan stadigvæk godt spænde rigtig godt fast. Og det her det er jo muligheden for at designe lige præcis den funktion, man selv vil have, altså hvor stor skal din bold og møtrik være. Det kan man lave med det her. Så vi kigger på det. Og det første jeg gør, det er, at jeg trækker den her polygon ind på mit ark. Så trækker jeg også lige min lineal ind, den er altid god herinde. Og jeg vil have min polygon til at være 10 høj, og jeg tror, jeg vil have den til at være omkring 30 på den her led. Og så kan I se, at nu bliver den sådan lidt aflang, og det passer nogenlunde med omkring 26 på den her led, så får jeg en rigtig stor, fin bund til min møtrik her. Så skal jeg ind herover under og finde det, der hedder Shape Generators. Og så kommer der forskellige shapes frem, altså forskellige figurer. Og der kan jeg trække den her ind. Og det er så mit gevind, jeg får trukket ind nu. Og det kan jeg gøre højere og større og mindre, alt muligt som jeg vil. Nu kan jeg prøve at trække det op her. Så kan vi se, så bliver gevindet også trukket ud. Men der er en mulighed for eksempel at sige, jamen okay, nu har jeg lavet den 5,5 cm høj, så kan jeg sige, at jeg vil gerne have nogle flere rotationer på. Og så kan jeg trække i en pitch, så bliver den mindre. Undskyld, den er den forkerte vej. Sådan her. Og på den måde kan jeg lave et forholdsvis fint gevind. Så nu synes jeg, at nu har den her den størrelse, den skal have. Jeg løfter den lige op, så den kommer til at sidde lige i underkanten af min møtrik. Skal jeg lige se der. Sådan der. Og så aligner jeg mine to genstande her, så den sidder lige i midten. Sådan der. Og jeg grouper dem. Og så har jeg sådan set lavet min bold her. Og den ser jo rigtig fin ud. Nu skal jeg lave min møtrik. Og til det, der duplikerer jeg mit ark her. Og så ungrouper jeg lige. Og så trykker jeg på mit gevindstang igen, og der kan jeg se her, der står diameteren til 12. Og den er jeg nødt til at gøre en anelse tykkere, når nu jeg skal lave mit hul, fordi det er 3D-print. Der er sådan lige lidt virkelig, og der skal man lige prøve sig lidt frem, alt hvor tyk den skal være. Men jeg prøver for eksempel her med 12,5, og så laver jeg den til et hole, og sikrer mig lige, at den er alignet, og det er den. Og så trækker jeg den bare ned, så jeg er sikker på, at den kommer hele vejen igennem min møtrik. Og så trykker jeg på Group. Og så ser vi, hvad der sker. Så nu har jeg lige pludselig en bold og en fin møtrik med et fint gevind ind i. Og det her det er lige til at putte ind i printeren og printe, som det ser ud her, uden support. Og så har I en rigtig fin bold og en rigtig fin møtrik. Og det kan man bruge til mange sjove ting. Jeg vil lave et eksempel, hvor jeg skal lave en lyskasse, der er så stor, at den skal sætte sammen med 2. Så bolder jeg dem sammen med sådan en bold her, som jeg har lavet et hul ind i, så jeg kan trække en ledning igennem også. Så det er da virkelig en customization, der vil noget. Så god fornøjelse med det.